en dag med nedslående nyheder om tab af arbejdspladser i industrien, men antallet af nye virksomheder er faktisk på sit højeste siden 2008. Stigningen skyldes, at flere unge springer ud som iværksættere, for eksempel unge mænd i København. En hobby er blevet til en millionforretning. Thorkild May og Philip Eldridge med deres forretningsidé. Og med den kom iværksætterlivet af sig selv. Jeg har aldrig tænkt på at skulle lave forretning, men lidt så kom der ligesom bare en efterspørgsel på den her hobby, som vi bare elsker, det her spil, som er rigtig fedt. Spillet hedder Kendama, et 1000 år gammelt japansk legetøj, der mest af alt minder om en avanceret yo-yo. Og deres virksomhed tog for alvor fart her i Danmark i efteråret 2012. Da det voksede så meget i hænderne på, som det gjorde i 2012, så skulle jeg pludselig tage en beslutning om, skal jeg fortsætte mit studie, som var på det tidspunkt var erhvervsøkonomi og psykologi, eller skal jeg springe på den her once in a lifetime chance og prøve kræfter med kendama som selvstændig. I dag sælger de kendamaer i 24 forskellige lande og havde sidste år en omsætning på 5,3 millioner kroner. Det var det mest skulle jeg blive på kendama. Og det er vigtigt, at unge som dem starter egen virksomhed. Det mener en ekspert i iværksætteri. Hvis de kommer på sporet med at lave nye virksomheder, nye produkter, nye teknologier, så kan de igennem et karriereforløb komme til at lave rigtig meget nyt. Og det er det danske samfund. Det var en. De har redesignet det originale legetøj. Så den har vi lavet i mahogni-træ, så den holder ekstra lang tid, fordi det har sådan en god hårdhed, og stadig er der en lille smule struktur i, så den er blød og lander, som den skal. Og de er i den grad eksperter. Philip Eldridge er europamester. Thorkild May blev verdensmester i Tokyo i september, og der er ingen grænser for ambitionerne. Der er mange lande, der stadig ikke ved, hvad kendama er, og det er jo sådan en ting, nogle gange så vil være en lille, nogle gange sælger det med en anden gang, men når vi er sådan over hele verden, så langt vi skal klare det. Og de to er nomineret i kategorien Årets Unge H til iværksætterprisen 2014. Og så lad os komme over til